vi kunne være blevet til. Stjernerne glimter. Vi var i, når du ved det. Jeg ligger søvnløs og tænker på, når dit hjerte banker. Banker det endnu. Yes! Nå, for helvede. Vi can't clock, I'm so obscure. Masterpiece, genius, grip, intravenous. Dedicate Polaris to the deep blue billboards of the ceiling. We don't like plain, always dreamed of paper planes. I'll have a rodeo, then I'll come down and take off again. I like to place it for this world.
dejlig opvisning. Hej Fyn. Fyn. Så det er virkelig noget, der var vores sidste opvisning. Det er bare ærgerligt. Det var så hyggeligt, vi havde så mange gode oplevelser sammen. Hvad gør I det? Og nu er det snart slut. Ja. Ja. Det skal nok blive godt alligevel, ikke? Ja. Jeg kommer sådan til stående ind. Åh, jeg er så færdig. Jeg sveder min øjenbryn. Jeg glemte tiden af jer. Hej!